Hej, jeg hedder Jeppe. Jeg går på Hoptrup Efterskole i 10. klasse. Og jeg hedder Victor. Her på Hoptrup Efterskole, der arbejder vi generelt rigtig produktorienteret på teaterlinjen. Og det vil sige, at vi hele tiden arbejder hen mod mål. Altså vi har hele tiden en forestilling, og så lærer vi teknikker igennem det. Vi starter ud med at tage på en minitunnel, hvor vi rejser rundt og spiller en 5-6 forestillinger. Og så har vi sådan en stor musical, hvor alle linjerne de arbejder sammen. Så er vi lige nu i gang med den store tunnel. Og til sidst, der har vi også en form for afslutningstunnel. Og det er sådan de store ting, vi skal sådan her på linjen. Vores instruktør her på teaterlinjen hedder Lars. Udover han instruerer, så er han også forfatter og lærer. Han har udgivet en bog her for nylig, og han var faktisk også instruktøren til Orange Musical. Yes, og man kan sige sådan, det der lidt kendetegner Lars, det er i hvert fald fra mit synspunkt, det er, at han er meget anderledes, end hvad jeg før har været vant til, fordi at hans måde at gribe tingene an på, det er generelt sådan noget, man aldrig sådan har prøvet før. Og det er sådan lidt, man skal prøve nogle grænser af. Overordnet så er han bare en super god lærer, og man bliver sådan hurtigt trygt der.